på, jeg sender det ind. Kom nu, Simon. Samarbejde. Samarbejde, Simon. Kom nu. 50. Hvad er rekorden? 49. Nej, to gange. Det er ondt. Men en gang. Hvor fanden gør, Simon? Flere. Hvor er det? Tykker de kære? 50. Skal jeg lade med at spytte? Lade med at spytte, det er sygt. Giv noget træk, Kipper. Giv mig slot. Træk lidt. Du oplyste det der. Hvad er det, Simon? 65. Kom nu. Kom nu, Simon. Du kommer i. Tag et billede af mig. Også et billede, så vi kan tage ind. Også et billede. Simon, det er fint nok. Nej, du bliver ved. Tag et billede af det. Tag et billede. Jeg kan ikke tage billede af min telefon. Jo, du gerne. Hold kæft. Tag et billede af det. Det kan jeg ikke. Er din toilet, Simon? Simon, vær frisk. Vi skal have beviser på det jo. Hvad var det? 70? Ja. Nej, vi begynder at tage dem sammen! Gør nu! Simon, tag dem sammen! Tag dem sammen! Simon! Gør nu, tag et billede! Tag et billede! Kom nu, Simon! Nej, det blev lidt dårligt! Prøv lige igen. Gå op i din mund, Simon! Gå nu, Simon! Ja, det er bedre, Simon! Kom nu, Simon! Jo, det skal jeg, Simon! Tyk nu, det lort! Er det nok nu? Oh fuck, ja.